Hej, nu vil jeg vise jer, hvordan man får ny opdatering 1,6 for at se. Okay. Gå ind på Minecraft. Eller gå bare lige. Så går I ind på den her. Og så når I er nået ind på den her, så skal I klikke på den her. Så one eller save. Jeg trykker bare den der, og så kører. Så skal vi lige vente lidt. Sådan. Ja, og så står der Minecraft ord der. Og så, hvis man trykker så skal man bare vente på den der nede. Helt klar. Ja, og så åbner den en. Meget simpelt. Jeg tror lige at pause videoen indtil jeg har fået det over. Jeg er klar. Okay, så er den gået ind. Så kan jeg selvfølgelig også vise jer, hvilke ting der er i nye opdatering. Ja, bare der er kommet heste. Den er den. Og så er der også noget, jeg godt kan lide. En flade ting. Det er svært at finde der. Jeg hænger fast til den der. Den er så fast. Jeg kan også jeg flyver. Så kan de bare gå rundt og jeg ved ikke lige nu, hvordan man laver det. På grund af det er også helt nyt for mig. Og så er der også handballer. Nej, altså block of coal. Okay, den er og det der vidste jeg heller ikke. Så vidste jeg heller ikke det. Og der står, hvor meget det skader. Altså, om hvor det til hen. Ja. Men der er også kommet sådan noget. Jeg ved ikke, hvordan man tæmmer, men de kan spise halmballer, græskar og meget andet. Og jeg tror faktisk, jeg vil vise jer lidt på mit hus. Sådan. Ja, det bliver nok lidt kedeligt. Okay, Andy. Hvad har du lavet?